til den mindre familie, som ønsker et energirigtigt kølefryseskab med plads til det meste både i køl og i frys. Modellen er en smal model, så den passer ind i et køkkenskab. Hvis vi ser her, så har den en hvid front, og der er mulighed for at flytte håndtaget over på den anden side, både i køl og i frys. Modellen har en kapacitet af 188 liter køl og 64 liter frys, hvilket er svarende til 16 indkøbsposer med mad. Målene for fryseren er 1,81 høj og 54,5 i bredden og i bredden og 54,5 i dybden. Men lige tjek hjemme hos dig selv, om den passer ind der, hvor du har tænkt dig, den skulle stå. Den har en energiklasse A++, hvilket er det næstbedste for et kølefryskab. Kigger vi ind i kølefryskabet først, så er det værd at lægge mærke til, at den flugter næsten med siden af skabet. Dog skal man lige være opmærksom på, at det er cirka en centimeter bredere end selve skabet, og håndtaget stikker ud. Dog er det også muligt bare at tage håndtaget af, og så er der sådan nogle dutter, man kan sætte på, og så bare benytte det uden håndtag. Herinde i køleskabet, så er det først værd at bemærke, at der er et lys heroppe for oven, og mulighed for at indstille temperaturen på et drejehjul. Der er 4 hylder og en skuffe, hvor der er rigelig plads til frugt og grønt. Og der er mulighed for at flytte alle skufferne i mange forskellige niveauer, hvis man har noget stort det ene sted og bare lige ønsker lidt plads, eller også tage nogle af dem ud. Så der er rigtig god plads og god komfort. Der er 4 hylder herover, og hylden nummer 3 her, den er der mulighed for at justere. Der er også sådan en lille æggebakke, og hylden for neden er lidt mere rummelig, så der er plads til mælk og lidt højere ting og lignende. Kigger vi hernede i frostdelen, ser vi, at der er 3 skuffer. Hver bemærk er, at der er en stopper, så du kan tage madvarer op og ned, når du har handlet ind, eller du skal bruge noget. Nederst er der en lidt dybere skuffe, hvor du kan have f.eks. en steg og lignende. Derudover er det et dejligt kølefryskab. Ikke så højt. Det passer ind i et køkkenskab. Det er til den mindre familie, som ønsker et energirigtigt skab med plads til hverdagens ting og sager. Har du nogle spørgsmål til skabet, så er du velkommen til at kontakte os.